yes. Endnu en fodboldvideo her på kanalen fra min side af. Og jeg aner ikke, hvor cringe den der intro den var. Jeg vil prøve noget nyt. Hey, hvis det ikke fungerede, så I'm sorry. Men hey, så har I fået et godt grin ud af mig. Anyways, vi skal snakke om noget i dag, som for mig er så vanvittigt exciting. Først og fremmest til jer, der spørger Crouch, hvor bliver FIFA-videoen af? Hvor bliver Kongen af Premier League af? Det kommer, Kongen af Premier League kommer i hvert fald, der kommer en ud inden alt for mange dage. Der kommer i hvert fald en ud før året om 100%. Men hvornår det er lige præcis, det ved jeg ikke helt. Det ved jeg ikke 100% endnu. Men lige nu er jeg faktisk bare at lave de her andre slags videoer, de her fodboldvideoer her. Jeg har en masse andre videoer, hvor jeg bare sidder og snakker. Og ikke, eller ikke bare direkte så snakker jeg i kameraet, hvor jeg laver nogle sådan quizzer og challenges og sådan noget, der har med fodbold at gøre. I dag vil jeg så fokusere lidt mere på noget bare rent snak, og det er altså noget fodbold og mere specifikt transfersnak, fordi der er kommet nogle kæmpe rygter omkring, at Chelsea skulle være interesseret i at signe specifikt to, i hvert fald to, der har været, altså basically lige siden, at vores transferband det blev løftet, så har vi bare blevet, så vi bare blevet linket til alle spillere i hele verden. Men der er to, der sådan virkelig stikker ud, og to, der faktisk i hvert fald ser mere sandsynligt ud end de andre, også selvom jeg ved godt, at der selvfølgelig er lang vej til, at det overhovedet sker endnu, men nu må vi se. I hvert fald de to spillere, det er altså Jadon Sancho og Timo Werner. To spillere, begge to fra Bundesligaen, som jeg og enhver anden fodboldfan næsten er fuldstændig, altså over the moon excited for at se, hvad de kan udvikle sig til. To, begge to kæmpe store talenter, to har gjort det faktisk godt over en længere periode. Timo Werner har været god i et par sæsoner nu, mindst, og hvad hedder det, Sancho kom også stærkt frem i sidste sæson, og specielt i den her sæson er han også, han havde måske lige en lidt rough start, der var også det med, at han kom for sent til en træning, hvis, men ellers udover det, så har han gjort det også skide godt indtil ved den her sæson her. Så vi har linket de to. Jeg kan ikke huske helt præcis, hvor mange det var, vi skulle give for Werner, men det var noget med, vi har fået frit løb til bare simpelthen at sige, vi byder på Werner, vi kan basically trigger hans frikøbsklausul, som er, jeg kan ikke huske, hvor mange penge det var, der stod, også fordi jeg har hørt sådan 20 forskellige, så jeg føler ikke rigtig, at jeg vil sige noget tal, fordi jeg føler, at jeg både hørt, først hørte jeg 40 mil, og så hørte jeg noget, der var langt højere end det, så tænkte jeg, okay, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal forholde mig til det, men jeg vil næsten sige, at når det er Timo Werner, det er næsten ligegyldigt, hvor mange penge du giver. Han er alle pengene værd, fordi my man, han er 23 år gammel, jeg har hans stats her, bare lige for, at vi hurtigt kan gå over dem. Hvis vi bare tager, lad os tage, hvornår var det, han sådan rigtig slog igennem? Det var måske 16-17 sæsonen med, med Leipzig, hvor han på 31 Bundesliga-kampe scorede 21 mål og lavede 7 assist. Det er sindssygt i hans debutsæson for Leipzig. Jeg ved selvfølgelig godt, at Leipzig også gjorde rigtig godt den sæson, men stadigvæk. Og så har han altså også sæsonen efter, skal vi se, i Bundesligaen 17-18. 13 mål, 8 assist på 32 kampe, knap så godt, men stadig fornuftige stats at putte op. Og så har vi altså også i 18-19 sæsonen 16 mål og 9 assist på 30 kampe. Og den her sæson, der er det bare gået fuldstændig amok. My man, han har 18 mål og 6 assists i Bundesligaen efter 17 kampe. Det er direkte latterligt. Det er fuldstændig vanvittigt godt. Og derfor er det selvfølgelig klart, at et hold som Chelsea gerne vil ud og signe sådan en som Timo Werner. Så det spørgsmål, det jeg har hørt fra mange folk, det er sådan lidt det der med, hvorfor skulle Chelsea være interesseret i at signe en Timo Werner, når vi egentlig har Tammy Abraham, der er lige så ung og selv har gjort det fantastisk indtil ved den her sæson her. Og jeg kan fuldstændig følge jer, og jeg håber aldrig nogensinde, at mamma, jeg har legit lige fået en trøje med ham på ryggen i julegave. Altså, jeg elsker den mand. Men jeg vil selvfølgelig heller aldrig nogensinde smide ham med holdet, fordi han har gjort det godt. Basically nok vores bedste ungdomsspiller, der kommer op den sæson, hvis ikke den bedste spiller overhovedet på holdet den her sæson. Det er lige før. Og så er han også bare, han har været i klubben, siden han var 7 år gammel. Altså, du kan ikke smide ham af. Men det du kan gøre, det er at sørge for, at der er minimum en anden angriber i klubben, der kan give ham konkurrence. Fordi du, lige nu så kigger du på de to andre angriber, Chelsea har. Batshuayi og Giroud. Først og fremmest Giroud, lad os bare lægge ham til siden. Tak for alt, Giroud. Han har haft en fantastisk karriere. Han er VM-vinder. Altså, vundet Europa League sidste sæson, men også vundet utallige FA Cups også. Den mand, han, altså, der er ikke noget, der mangler for ham overhovedet. Tværtimod. Men han er færdig. Det kan vi så godt indrømme. Den kamp, han spillede mod West Ham, hvor det var, at Tammy Abraham var skadet. Han var færdig. Skal vi ikke bare sige det, og så komme videre. Så Giroud, han er færdig. Og så har vi så
Batshuayi, en spiller, som jeg også har faktisk på en trøje, og jeg kan godt lide Batshuayi. Jeg føler generelt mange fans omkring klubben godt kan lide Batshuayi, fordi han er bare sådan en humørbombe, og han har vist, at han har, han, altså det er jo ikke for sjov, han er her. Han har kvalitet, han har talentet til det, men han er bare for inconsistent, og man ved aldrig rigtigt, hvor man har Batshuayi. Det er, sådan, det er i hvert fald det indtryk, jeg har af ham. Jeg ved ikke rigtigt, hvad skal Batshuayi helt præcis, fordi nogle gange så sætter vi, specielt når vi sætter Batshuayi ind efter en kamp, hvor Tammy har spillet, så sætter vi Batshuayi ind, og så, jeg ved godt, at det er fordi, at så har man ikke spillet, og så er man nødt til at vise sig selv frem, men han bliver bare så selvisk, altså han skyder på samtlige muligheder, han har, og ja, det er måske ikke godt nok, og der er også nogle gange, hvor man sidder og tænker, hvordan fanden sparker han ikke den ind, så Batshuayi, jeg føler ikke, han er svaret på vores problemer i hvert fald. Tværtimod, så vil jeg næsten bare sige, okay, Batshuayi, du bliver nok ikke en succes her i Chelsea, så lad os sende ham videre og se, om han kan forhåbentlig florere et andet sted. Det vil jeg håbe for ham, for jeg kan godt lide ham. Og så er ideen nemlig, i stedet for, at man skulle have Tammy Abraham og Timo Werner som de to main men op foran. Og hvem skulle man så spille, hvem skulle man starte med at stille med, fordi lad os sige, at vi signer, jeg tror ikke, det sker, men lad os nu sige, at vi signer Timo Werner her til januar. Så skal man vel egentlig smide Tammy Abraham på bænken, ikke? Men er det ikke, det er vel ikke fair vel at smide Tammy Abraham på bænken, fordi my man, han er anden topscorer i Premier League, og jeg føler by the way, at jeg siger my man meget til denne video, I'm sorry. Men han er anden topscorer i Premier League lige nu, så vil du smide ham på bænken? Så det er stadig lidt svært, så jeg føler, hvis vi skal have Timo Werner, det kunne være fedt at få ham til januar, men hvis vi først får ham til sommer, det vil egentlig ikke gøre mig så meget, fordi så kan du give Tammy Abraham den tid, og hvad man så gør til den tid, det er svært. Det er svært at vide, men Timo Werner, han er en klassespiller, og jeg vil nyde så hårdt at se ham i Chelsea. Altså, han er en klassespiller, og det viser han specielt den her sæson. Så Timo Werner, jeg vil sige go for it, men igen, jeg er lidt spillet omkring det. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forholde mig til det helt præcist, men altså, igen, hvis det er, man kan få ham så billigt, som jeg har hørt, man kan nogle steder, så er det nærmest en no-brainer ikke at købe ham. Eller det er nærmest en no-brainer at købe ham, hedder det. Ja, yeah, I don't know. Men lad os så videre til den næste spiller i hvert fald. En spiller, hvor jeg er langt mere sikker på, at ham her skal vi have under alle omstændigheder, no matter what. Jadon Sancho, mine damer og herrer. Skal vi bare lige køre hans stats igennem os, bare fordi det gjorde vi ved, Timo Werner. Lad os bare starte med den første sæson, hvor, ja, man kan ikke rigtig sådan tage den med. Det var hans debutsæson, men han spillede 12 kampe, scorede 1 mål, lavede 4 assist, ikke noget roer for overhovedet. Så den springer vi bare lidt elegant over. Men noget vi ikke springer lidt og elegant over, det er hans sæson efterfølgende sidste sæson, 18-19, hvor han på 34 kampe scorede 12 mål og lavede 17 assists. Fra kanten. That's insane. Det er fuldstændig vanvittigt. Og det er så sjældent, at man hører om, eller det er sjældent, der er generelt engelske spillere i udlandet. Og så endda en ung spiller som Jadon Sancho, der vælger at tage til udlandet og sige, ved du hvad, jeg kan ikke få spilletid på det her Manchester City-hold, hvilket han nok godt vil kunne nu, men jeg kan godt forstå, hvor han kommer fra, specielt i den alder, han var i. Så tager han til Dortmund, og han fuldstændig smadrer bare Bundesligaen lige pt. Altså, fordi han stats den her sæson, efter 15 kampe igen, ved vi godt, at han havde en lidt sløv start. Nu er han altså kommet op på 15 kampe, hvor han har 9 mål og 10 assists. Det vil altså sige 19, hvad kan man sige, mål contributions, goal contributions, som det hedder. Jeg ved ikke helt, hvad det danske ord for det er, på 15 kampe. Det er sindssygt gode stats, og specielt i en liga som Bundesligaen, og specielt for et hold som Dortmund også, fordi man kunne måske sige, okay, hvis det var Bayern, der bare dominerede alle, men så alligevel Bayern dominerer engang alle den her sæson, de ligger engang først i Bundesligaen, men om ikke andet, sindssygt stats, og det jeg har hørt indtil videre, det skulle vist være sådan rimelig officielt, det skulle være omkring de 100-120 millioner pund, at vi skulle give for ham, og det er mange, rigtig mange penge, og det ville basic, at det ville, bogstaveligt talt, være vores transfer rekord, altså vores klubrekord for det højeste, vi har betalt for en spiller nogensinde. Men igen, prøv at høre, vi har solgt Hazard for 100 millioner, hvor der også er, der er de der add-ons på, som vi, nogle af dem får vi nok betalt, når han opnår et vist, jeg tror det er antal mål, eller det kampe, eller hvad fanden det er, jeg kan ikke lige huske helt præcis. Så dem får vi nok også, i hvert fald minimum 100 millioner fra Hazard. Vi solgte det ved Luis, ikke for et stort beløb, så solgte vi Morata godt nok for, altså jeg kan ikke huske, var det den her sæson, vi solgte ham, sådan officielt. Så solgte han i hvert fald for rigtig mange penge. Det gjorde vi, og så solgte vi også, vi solgte Courtois sidste sæson. Den har vi så, kan man sige, den har vi reinvested i Kepa, hvilket var rigtig mange penge, basically. Eller han er den dyreste målmand of all time. Ja,
Men vi har pengene til det. Det er der i hvert fald ikke nogen som helst tvivl om. Plus at vi har ikke brugt nogen penge. Vi har købt godt nok, vi har signet officielt Kovacic for var det 40 millioner, tror jeg. Så vi har brugt nogle af pengene. Men stadig, der ligger en masse penge i banken lige nu, der bare venter på at blive brugt. Og Jadon Sancho, han er ung. Skal vi se, hvor ung er det hele positionen der? Bare lige for at få det konkrete tal på. Han er 19 år. Han er yngre end mig, dude. Han er over et år yngre end mig. Det er faktisk sad. Ja, 19 år gammel. Han er simpelthen født i år 2000. Og han er bare latterligt god. Der står faktisk, at hans officielle, hvad kan man sige, vurdering altså af værdi, hvad hans værdi er 120 millioner euro. Som er det cirka, jeg tror så godt nok, det var 120 millioner pund, der står, vi skulle betale for ham. Men stadigvæk same, næsten. Og med de stats, som vi har set for ham, og så ved vi, han er jo englænder, så det er jo perfekt for ham. Han elsker London, det er det, han er født og opvokset. Han elsker at komme tilbage til London, komme tilbage til England og spille. Og så spille for lige netop Chelsea, hvor jeg ved godt, at basically alle Premier League klubber og deres fans er bare sådan, og vi signer Sancho på grund af det her, vi signer Sancho på grund af det her. Men en reel tænkelsegrund, det er, at så vidt jeg ved, så er han Chelsea-fan, kæmpestor Chelsea-fan, plus at han vil komme ind i et hold nu, hvor vi har en træner, et nyt projekt med Frank Lampard, som har bevist om nogen indtil videre den sæson her, at han er mere end klar til at give spilletid til de yngre spillere. Jeg ved godt, at Jadon Sancho vil han give spilletid til ligegyldigt hvad, fordi han er ikke bare en ung spiller, han er en klasse ung spiller, men det er det der med, hele det der med Tammy Abraham, vi har Hudson-Odoi, vi har Mount, og jeg kunne blive ved, Tomori, Sumar, Loftus-Cheek kommer snart tilbage. Altså, ja, jeg kunne blive ved med at nævne unge spillere, men you get the point. Og derfor vil han passe perfekt ind. Også fordi han kan spille både venstre og højre kant. Vi har godt nok Pulisic over på venstre kanten, hvor Willian faktisk spillede i stedet for. Og så havde, jeg tror det var Willian på venstre kant, og så havde vi Mason Mount højre kant mod Spurs, som virkede perfekt. Men altså, der er ikke nogen tvivl om, at selvom Willian har været rigtig god den her sæson, specielt sidst mod Spurs. Altså, hvis Willian kunne levere det niveau, han leverede mod Spurs sidste uge, han ville være en af verdens bedste spillere. Altså, det var latterligt godt, at han præsterede på den måde. Problemet er bare, at han gør det måske 4-5 gange i løbet af en sæson. Det er ikke nok. Og han er også ved at blive ældre, William, så det er klart, at selvom vi beholder ham måske et par år endnu, så er det her, og måske sæsonen efter, nok sådan de sidste sæsoner, vi har ham på hans allerhøjeste niveau. Og så er det klart, så giver det god mening, at vi henter en spiller som Sancho, der kan tage over. Også bare fordi, igen, Sancho er en klasse spiller. Altså, hey, come on. Sancho er en fantastisk spiller. Det vil, altså, for mig ville det være dumt. Fuldstændig dumt. Hvis Chelsea legit havde 100% muligheden for selv at kunne sige, ved du hvad, vi giver 120 millioner for ham, og så tjener vi ham 100%. Hvis Chelsea ikke gør det, så er der noget galt. Jeg kan godt forstå det der med, at det er også vigtigt ikke at gå med til det der med, at spillerne går for så meget overpris lige nu, al den der inflation og sådan noget der. Det er jeg fuldstændig med på, men altså, så signer United ham for 120 mil, så signer City ham for 120 mil, så er der et andet hold, der signer ham for 120 mil, og så har vi ikke fået ham, og jeg føler, at Sancho, han er ikke et sats, han er et proven talent, også det der med igen, at det ikke er en spiller, der kommer til en ny liga, men for Sancho er det faktisk bare at komme tilbage til der, hvor han kommer fra, så det er ikke fordi, at man henter en eller anden ung talent fra Belgien til Premier League lige pludselig. Det er en spiller, der har været det miljø før, vokset op i det miljø, kender til det, elsker landet, elsker byen, London, om ikke andet, så for mig ville det være dumt ikke at gøre det. Det er bare min tanke i hvert fald. Det var min tanke generelt om de her to transfers her. Hvis I kunne lide at høre mig snakke om mere, høre mig snakke om de her transfers her, så lad mig høre, hvad I synes om det, fordi jeg synes, det er så spændende. Nu ved jeg godt, at det er Chelsea, jeg fokuserer på, fordi jeg er Chelsea-fan, så det giver selvfølgelig mening. Men altså, hvis I kunne lide at høre mig snakke om andre Chelsea-transfers, nu ved jeg godt, at der har været rygter om Chilwell, der har været rygter om Atal, der har været rygter om Neymar, dude. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal forholde mig til det længere, men jeg vil igen sige, at de to, der har været sådan mest op og vende lige nu, det er helt klart i hvert fald 100% Jadon Sancho, allerhøjst, og så Timo Werner også kommet derop omkring. Så det er derfor, jeg følte, det var de to, der var mest relevante at snakke om. Apropos relevant podcast, vi er tilbage på onsdag i næste uge. Shameless plug, I know. Hvis I ikke har lyttet med, så gå lige ind på Spotify eller ind på JK Second, og lyt med selvfølgelig om ikke andet. Det ved jeg, I alle sammen gør. Jeg ved, I lytter med. Jeg ved, I elsker. Jeg ved, I elsker 100% relevant podcast, fordi jeg får så mange beskeder med det, og jeg er utrolig glad for det, så tusind mange tak for det, og ikke mindst tusind mange gange tak til alle jer, der har set med på den her video her. Igen, hvis det var noget, jeg synes, jeg skulle lave mere af, hvis I ville høre mig snakke om andre klubbers transfers, men så igen, det er meget begrænset, hvor meget jeg kan snakke om dem, fordi
ja, jeg har et udefra perspektiv. Det er måske federe at høre et indefra perspektiv. Det er bare min tanke. I hvert fald, det var det for den her video her. Igen, hvis jeg har nyt videoen, så glem endelig ikke at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.